I går kom FIFA ud, webappen kom ud i går, FIFA 23 startede i går. Vi havde en voldsom stream helt op og ja, 300 viewers et eller andet i går, ikke? 300 viewers plus i går, og det er jo meget, når vi har over gaming 1800 op nu, ikke? Så det er jo lækkert jo, ikke? Det er jo stort jo, så det er varme tider, men ja, man kunne ikke tage for points. Så deadline altså ikke i går, men deadline er så deadline var så ikke i 21. men det bliver sådan 27. så 5 dage tilbage nu. Så ja, vi slår lidt hjem. Jeg skal streame i dag, hvor vi skal lige i går der jeg quicksolgte alt og gjorde alt hvad jeg kunne for at åbne nogle guldpacks, men i dag skal vi streame. Vi har 5.000 coins, så skal vi lige lave om til 50.000 og skal vi hygge det web app, og så er det bare niveau igen. Bilden lige har gået her. Jeg har fyret en stor smørklat ned i. En stor smørklat ned i, jeg ved, du kan se det i midten. Jeg har fyret en smørklat ned i, men havgrøden er kold, så det er sådan lidt... det er sådan lidt baby. Men ja, det var lækkert, og... medlemsmode, det er en kæmpe succes. Det er det. Fordi, så er man rundt skrive, hvis man er medlem, det er rigtig lækkert. Det er virkelig lækkert, fordi så tænker man så også om, når man skriver, okay, lad os sige, man betaler 29 kroner for at skrive chatten, ja. Ej, men så skriver man altså mindre lort, ikke? Så skriver man mindre lort, så det er rigtig lækkert, ikke? Og tak til alle, der var der i går. Kæmpe lækkerhed, ikke? Store donos og masser af medlemmer og store views og så videre, ikke? Og så den store pakkeåbning, den er så udskudt. Den store pakkeåbning er så udskudt, du ved, et par dage, ikke? Store pakkeåbning er udskudt 5 dage, ikke? Så det er sådan næste, det er så på tirsdag. Så i dag er der watch along på Kroatien, Danmark Kroatien Nations League på fodboldkanalen. Det er dagens plan, og så på søndag er der watch along på Danmark, Frankrig, og så er der stor stream tirsdag, ikke? Stor stream tirsdag, mindre vi lige støder den 26. kl. 00, det kan også godt være. Men ja, fint nok, kom i gang, nu er vi inde på webappen. Jeg havde måske omkring 100.000 coins i går, men jeg brugte dem alle sammen på at åbne gold packs, ikke? For jeg skulle lige glade med at sidde i småtteriafdelingen der. Jeg kommer lige til for store points, og så, du ved, så kører vi, ikke? Ja, det er fint nok. Ingen glæder herfra, vi støder den, og man kunne se i går, at lige så snart jeg tændte streamen, 10 minutter i session, så kunne man se, at der var 100 viewers instant. Okay, selvom der måske ikke er så mange stopper til gamekanalen, så ved de godt. De ved godt, drakke af det, selvom de ikke er på WoW streamen, så ved de godt, hvor I skal gå hen. Når de bruger FIFA content. De ved det godt, og det er ret lækkert. For jeg vidste ikke, hvor mange der ville komme. Ja, det kunne jeg selvfølgelig ikke vide. Men ja, der var tre, jeg tror også, vi var 400 på tidspunkt. Der var 400 på tidspunkt, tror jeg. Der er. Det er ikke dårligt, når man har 1.800 subs, vel? Så ja. Tak for i går, gutters. Vi rammer lidt... vi rammer depressionen, men vi rammer... 5 dage tilbage. 5 dage tilbage, baby. Her om halv time time. Der rammer vi webappen, hvor vi lige skal grinde lidt. Nu skal du fucking ikke være uskarp, din idiot. Sådan der. Ramme webappen, ramme grinden og så videre, så videre. Ikke, laver vi lidt hyggecoins, og så springer vi lidt frem og tilbage med webappen og FIFA. Ja, fordi du kan ikke have 100 på 30 på listen. Du kan kun have 30. Jeg har set sådan en trick, hvor man kan få 100 på 30 på listen. Men altså, jeg er ikke noget stress. For mig, FIFA starter for mig den 27. Jeg troede, det ville være... i går... jeg havde brugt 5.000 kroner i går, du ved. Altså, hvis jeg kunne. Men okay, der er 5 dage tilbage, og punkten er klar, og... Ja, vi fucking er her, og det er stille og roligt, vi chiller, der, ikke? Men det var ærgerligt, fordi nu er deadline 5 dage, men vi kan komme ind på webappen, vi kan lave lidt coins, og så videre, planen er i dag at
ja, lave en masse coins, bronzepack-metoden, måske sølvpack-metoden, lave en masse coins, og så måske ramme en, så vi kan lave 40-60.000 coins, og så åbne nogle, guldpacks, for at se, om der måske er der, for at der måske en lille Icon, eller en lille Mbaps, eller et eller andet, der ved, ikke? Så, vi hygger webappen, vi hygger bare, der er ingen grund til at tænke på coins, fordi lige så snart, at der bliver tilføjet for 300.000 coins, ja, så kommer der store coins. Der er været, ikke? Der kommer det. Så jeg synes, det er fint nok, at vi kan koge. Og det er ligegyldigt, om jeg sidder med 100.000-200.000 coins. Ja, jeg kan jo ikke bruge det til noget, jo. Vi skal, se, at momentet kommer, jo, ikke? Går det en stor dag på kanalen i dag? Ikke lige så stor som i går, men 5 dage tilbage. Og tak til alle medlemmerne og så videre. Vi snakker videre om på... Jeg laver også en video op på gaming-kanalen, ikke? Goddags! Havgrød til morgenmad og kolde og sukker. Jeg er ude og gå en tur på lidt over en time minutter til. Og det er simpelthen fordi jeg har en ben, så jeg bliver lige nødt til at gå ud og bevæge mig lidt. Goddags! Tak for i går, og vi fortsætter selvfølgelig lækkerheden Danmark-Kroatien i aften over på fodboldkanalen, hvor vi streamer det i aften, ikke? Hej!